Jamen, inklusion, det er jo, at vi skal kunne rumme de der her. Ja, og det betyder jo så, at man er nødt til at tage nogle hensyn til at indrette sig undervisning efter. Altså, det er klart. Det er sådan, det er bare. Det er en tænkning. Og det er en tænkning, som må gennemsyre både planlægningen, gennemførelsen af undervisningen og i høj grad også evalueringen. For hver gang man bliver sat uden for et fællesskab, er det en kamp at komme ind igen. Og det er der noget i, og det skal man ikke underkende, hvor vigtigt det er at være en del af et fællesskab. Når vi taler om undervisning i et inkluderende perspektiv, så er formålet, at alle børn lærer så meget som muligt, og at alle børn har forskellige måder at lære på. Så det, der er vigtigt, når man laver et formål for undervisning, det er, at man sikrer sig, at alle elever får mulighed for at deltage i undervisningen. Og det gør man blandt andet ved at opstille nogle fælles, men også nogle individuelle mål for eleverne i undervisningen. Det handler vel i virkeligheden om, at læreren tilrettelægger en undervisning, der er meget præget af diversitet og altså forskellighed. Fordi på den måde, og det er jo virkelig det, differentiering handler om, når man taler om differentiering som princip, det er jo, at på den måde, så rammer man, kan man sige, et hvert barn eller mange børns zone for nærmeste udvikling, eller kan man sige, der hvor de er rent læringsmæssigt her og nu. Jeg får ro i klassen ved at være tydelig omkring, hvad det er, vi skal. Også at være tydelig omkring, det er jo her til, vi nåede. Det er det her, vi har nået i dag, og det her, det skal vi så næste gang. Forberedelse betyder rigtig meget, og det gør det ikke mindst i det her projekt, fordi vi jo hævder, at det at lave god differentieret undervisning er noget, der er en del af lærerens samlede didaktiske kompetence. Og det at lave god undervisning, det er jo også at være omhyggelig med at planlægge sin undervisning. Vi har noget sammen. Vi har et fællesskab. Vi har det der i dansk, det hedder det jo tekstfællesskab, vi har sammen. Altså der får vi den der, at vi hører sammen. Vi har noget sammen herinde i vores klasse. Og det er okay at lave fejl her, og det må vi gerne. Altså vi er tæt på hinanden. Vi betyder noget for hinanden. I virkeligheden så kan de her resultater, vi når i det her differentieringsprojekt, udfoldes til også at omfatte andre kategorier af børn, fordi det er jo fuldstændig ligesom med inklusion, der gælder for alle elever, så gælder undervisningsdifferentiering som princip selvfølgelig også for alle elever. Det vil sige, at undervisningsdifferentiering, det gælder også de dygtige elever, det gælder også de stille elever, drenge eller piger, eller hvad det nu er, også de helt almindelige elever, er selvfølgelig omfattet af den forpligtelse, som en lærer har i forhold til at undervisningsdifferentiere og inkludere. Differentiering, altså den kort version, det er jo, at vi skal lave noget godt undervisning for alle elever. Noget, som der er vedkommende, og de skal føle sig godt tilpas. Altså, hvis det er sådan, de føler sig godt tilpas, og det er altså vedkommende, altså, så skal man være en rigtig god lærer for at holde børn fra at lære noget. Altså, det tror jeg på.